Jeg er nemlig rigtig meget træt af regnvejr. Det er jeg. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så irriterende. Vi skal i dyrehaven i dag. Selvom jeg egentlig ikke har lyst til det.